Når man kommer på kursus hos mig, så vil man opleve andre skønne mennesker, som har lyst til at lære det samme. Byder selvfølgelig velkommen, og alle får lige lov til at fortælle, hvem de er, og hvorfor de er der. Og det er enormt dejligt. Og det, jeg tit lægger mærke til, når folk kommer, det er, at alle kommer jo fra job og har løbet enormt stærkt. Og skuldrene sidder tit helt op ved ørerne, og når alle går, så er simpelthen skuldrene faldet ned, hvor de skal være. Alle kan trække vejret. Alle har fået glimt i øjnene. Alle er glade og føler en indre taknemmelighed. Jeg vil fortælle selvfølgelig om meditation og mindfulness, og vi vil gennemgå en masse teknik, og du vil blive præsenteret for forskellige meditationsteknikker, hvor jeg guider. Men en anden vigtig ting, det er helt klart åndedrætsøvelser. Det ser jeg som måske den vigtigste og den bedste teknik, fordi at det er noget, vi har ved hånden, noget, vi har ved hjertet. Men mange af os trækker vejret forkert, og vi trækker vejret med toppen af lungerne. Og det vil sige, så ryger vores skuldre op til ørerne, og så får vi simpelthen ikke ilt nok til vores indre organer og vores hjerne, og vi bliver trætte og bliver kortluntet. Så åndedrættet, pranayama, som det også hedder, det baner vejen til indre ro.